Minecraft. Let me see it. Now we're going to play Minecraft. Han pauser den lige indtil jeg er kommet ind i spillet, så Ja. Okay. Så jeg valgte, at vi spiller Donut SMP, hvor der er 20.000 spillere inde på, og det er en meget populær en, så jeg trykker lige play. Okay, vi er i gang med at komme ind, så... Okay, er du klar? Mm. Okay, nu er jeg inde igen. Ja. Vi skal lige have den her public chat af, så vi går ind på settings, så siger vi public chat off. Fordi vi vil ikke have, at folk de spammer til os. Det kan vi ikke lide. Og så dræber vi lige nu. Okay. Så jeg er ikke sådan en professionel Minecraft-spiller, men jeg har en verden, som jeg nok skal vise jer i dag. Hvor det var, jeg har fuld netherite gear, så jeg er rent faktisk ret god til Minecraft. Altså, jeg er fint og god, altså. Det er ikke fordi, jeg er den bedste i verden. Men... Nej. Kameramanden er sejr lige nu. Ja. Han har orange hår. Jeg kan lige fortælle lidt om ham. Han har orange hår, og han har fregner, tror jeg nok. Jeg ved det ikke, men... Ja, han har fregner, og jeg har solbriller på, så jeg ved ikke helt, hvilken øjenfarve han har. Men han har sådan grønne øjne, så... Men jeg har brune øjne, og jeg har brunt hår, som I kan se her. Ja. Ja, det er pretty cool, men... Det er også vores første video. Han har også en ørering. Og jeg har også en ørering, men den har jeg ikke i lige nu. Jeg har et hul ellers. Man kan ikke se det. Kan man ikke se det? Nej. Men jeg har stadig et hul. Det er alt for sløret. Theo. Ja. Stå stille. Så vi har lige fundet noget for kameramanden til at sidde på. Så nu begynder vi så igen. Mhm. Men det her det er kameramandens kanal. Det er ikke min kanal, det er hans kanal. Mhm. Ja, men vi har bare en lejeaftale lige nu, så ja. Okay. Så vi ligner lige noget træ, ikke? Men vi pauser den indtil vi kommer ind i caven. Mhm. Nu er han kommet ned i caven. Ja, jeg er kommet ned i caven. Men jeg kommer til at ryge ned der, hvor alt det gode er, for eksempel diamonds. Men her i Donut SMP, så selvfølgelig, der er ikke rigtig mange diamonds tilbage, fordi at det er sådan en meget populær verden. Altså, der er en med over 200.000 eller sådan 100.000 millioner YouTuber. Ja, der er bare mange YouTubers, der spiller på den her, og den er virkelig populær. Ja, ja det er den bare. Nå, men... Mhm. Okay. Så er vi i gang igen. Jeg er i gang med at få noget cobblestone. Ikke særlig svært egentlig, men... Skal lige mine det her. Der er iron her. Det skal jeg så meget af. Nu har jeg lavet en stone pickaxe. Så får jeg lidt af iron. Oh my god. Sådan. Jeg har sådan 0 penge, og det er ikke rigtig godt. Ja, men jeg har sådan... På min rigtige account, det her det er ikke rigtig min rigtige... På min rigtige account har jeg over næsten 1 million, så... Jeg er virkelig god på min anden account. Sådan. Okay, så vi har lavet en furnace nu, så vi skal have noget coal. Vi gør det der med furnace. Ja. Vi skal bare lige have noget coal i hvert fald. Ja, det her. Ja. Okay, så nu har jeg 7 stykker kul. Det burde være nok til at lave noget. 8 stykker. Vi er færdige nu, og vi laver snart en part 2. Men det er endnu stopper den. Han skulle hjem. Kameramanden, han skulle bare lige hjem. Så vi nåede ikke at lave sådan en stor episode, men vi laver en part 2 af det her Minecraft Donut SMP, vi gør. Ja. Bare
Bare rolig. Vi er ikke færdige nu. Nej. Slet ikke. Nej.